Jeg vil gerne fortælle lidt om, hvordan man kan repræsentere komplekse tal på en grafisk måde i et todimensionelt koordinatsystem. Og jeg har tegnet et sådan koordinatsystem op her. Det hedder et Argand-diagram, når vi har den reelle akse hernede på x-aksen og den imaginære akse op langs y-aksen. Og i det her plot har jeg tegnet fire punkter ind. Så lad os lige få tegnet op, hvad de fire punkter er. Det første punkt, det er den her. Der har vi gået 0 skridt ud af den reelle akse og 5 skridt op af den imaginære akse. Så det er en værdi på 5 gange i. Så værdien herover, der har vi gået 4 skridt ud af den reelle akse og 1 op af den imaginære, så det er 4 plus i. Og så har vi to værdier her, der på en måde hører sammen. De minder i hvert fald meget om hinanden. De går begge 2 ud af den reelle akse, og så den her går 3 op, så det bliver 2 plus 3i. Og tilsvarende tallet heroppe, det bliver så 2 minus 3 gange i. Og når vi skal tegne ting ind på sådan et Argand-diagram her, så skal vi have delt, eller skrevet tallet på den her form først, a gange i, a plus i gange b, hvor vi har den reelle del og den imaginære del. Og så den reelle del, jamen det er det, vi sætter ned på den reelle akse, og den b-værdien, det er den imaginære del, som vi sætter op på y-aksen. Og når vi har tegnet ting ind på sådan et Argand-diagram, så er der to størrelser, vi kan bruge til at beskrive, hvor det punkt, vi har tegnet ind, er, som ikke er x- og y-koordinaterne, eller den reelle og den imaginære del, men modulus, der er afstanden, man skal gå fra 0,0 eller fra origo, for at komme ud til punktet, og argumentet til det komplekse tal, som beskriver, hvilken retning man skal gå fra 0,0 for at komme ud til det punkt, vi beskriver. Tegnet op på en figur, så ser det ud på følgende måde. Jeg har taget et vilkårligt punkt her og tegnet ind i det komplekse plan. Den har en reel del på a, en imaginær del på b. Altså kan vi skrive det komplekse tal på den her måde, så z er lige a plus i gange b. Men vi har også en anden måde at beskrive punktet på, nemlig ved at sige modulus, det er den her størrelse, er ganget med e opløftet i gange argumentet af det komplekse tal. Og den fortæller os egentlig bare, hvor langt skal vi gå væk fra 0,0, altså hernede, hvor vores koordinatsystem starter, og i hvilken retning, altså hvad er det for en vinkel, vi skal gå ud i. Og så har vi en anden måde at beskrive præcis det samme tal på. Og når man har forskellige måder at beskrive det samme på, så er det nogle gange praktisk at bruge den ene, og nogle gange er det måske praktisk at bruge den anden form. Skal vi lægge to komplekse tal sammen, så er det lettest at gøre, når vi har kartesiske koordinater. Men skal vi gange dem sammen eller dele to komplekse tal med hinanden, så er det faktisk meget lettere at benytte de polære koordinater. Så lad os lige få skrevet ned, hvad det her hedder. Det er kartesisk. Kartesisk form. Og så har vi polær form. Så langt så godt. Ja, og kartesisk form, det er fordi man har et koordinatsystem, hvor alle retningerne eller koordinaterne, man angiver punkterne med, de er vinkelret på hinanden, så bliver det til et kartesisk koordinatsystem. Polar koordinatsystem, det er sådan et, hvor man angiver en retning og en længde for at beskrive punkterne. Så har vi en størrelse af det komplekse tal og et argument, altså modulo og argumentet af det komplekse tal, så kan vi skrive det op på følgende måde, nemlig størrelsen af det komplekse tal gange cosinus, det giver den reelle del, plus i gange modulus, altså størrelsen, gange sinus til vinklet, det giver den imaginære del. Og det kan man også skrive mere kompakt ved at bruge eksponentialfunktionen. Altså den her størrelse, der hedder e opløst i gange theta, hvor man så forstår, at det har værdien af cosinus til theta plus i gange sinus til theta. Sådan der. Og hvorfor den ser sådan her ud, det kommer vi tilbage til lidt senere. Skal man gange to komplekse tal sammen på polær form, så kan vi faktisk bruge de regneregler, vi kender,
i forvejen, når vi arbejder med potenser, altså hvis vi har A opløftet i B gange med A opløftet i C, så bliver det A opløftet i B plus C. Så man kan tage de to tal, man vil gange sammen. Dem har jeg skrevet op her. Og så kan man flytte lidt rundt på dem. Og så kan man lægge de to eksponenter sammen. Så i stedet for e opløst i gange theta 1, eller phi 1 i det her tilfælde, gange e opløst i gange phi 2, så lægger man de to vinkler sammen, phi 1 og phi 2, og så har man bare en enkelt eksponent her. Man kan også insistere på at gange de komplekse tal sammen i ved hjælp af kartesiske koordinater. Og så ser regnerierne sådan her ud. Det er i princippet det samme, der bliver gjort, men vi bruger kun sinus og cosinus, vi bruger ikke eksponentiel funktionen. Og det gør, at det bare bliver noget mere besværligt at komme igennem med den her del. Vi kan også tage et meget konkret eksempel, hvor at vi har to komplekse tal, sæt 1 og sæt 2, vi gerne vil gange med hinanden. Så vi starter med at skrive dem op ved siden af hinanden, og så flytter vi om på de her to mål, så de står ved siden af hinanden, så de kan blive ganget sammen, og så håndterer vi eksponenterne bagefter, og så får vi 6 gange e opløst i 4 pi tredjedel som resultat hernede. Og vi kan lave stort set præcis det samme ved hjælp af division af komplekse tal. Fordi så skal jeg bare trække eksponenterne fra hinanden i stedet for. Og igen, der er givet et eksempel her med to komplekse tal, vi gerne vil dele med hinanden. Vi skriver det op som i en brøk, hvor vi har den øverste del, vi ønsker at dele med den nederste. Så kan vi umiddelbart tage de to mulige, dele med hinanden, så får vi størrelsen af resultatet. Og så for at finde argumentet, jamen så skal vi trække de to vinkler fra hinanden, fordi vi nu har to størrelser, vi deler. Ja, jeg skal lige nå og tegne en lille smule med, hvordan vi skal forstå det her med komplekse tal, og hvis vi ganger ting sammen. Så lad os lige prøve at tegne to komplekse tal op her i et koordinatsystem. Sådan der. Ja, nu skal jeg lige have tegnet to forskellige vinkler ind. Vi har en vinkel her, kalder vinkel 1, og vi har en anden vinkel her, vi kalder for vinkel 2. Så resultatet er at gange de her to komplekse tal med hinanden. Jeg kan bare lige kalde den her for sæt 1 og sæt 2. Så skal man tage en af vinklerne og tage som udgangspunkt, lad os bare sige det er sæt 2, og så skal man først rotere den omkring 0,0 med vinklen af det andet. Sådan der. Og så får vi så måske lige have tegnet vinklen ind. Så det er den vinkel, vi har fat i hernede. Og jeg har lige en computer, der bimler og bamler alt for meget her. Så lægger jeg vinklen til vinklen for sæt 2, så får vi den nye retning til resultatet. Og så finder jeg ud af, hvor skal det her ligge. Det bliver så sæt 1 gange med sæt 2. Der ligger her, og igen, der har vi den reelle akse herude af, og vi har den imaginære akse heroppe af. Så på den måde kan man fortolke, hvad det vil sige at gange to komplekse tal sammen grafisk, ved at gøre det på den her måde. Sådan. Der var lige lidt hoppen rundt mellem slides. Godt. Ønsker man så at gå fra kartesisk form over til polær form, fordi det er praktisk til nogle af de ting, man skal lave, så vil jeg foreslå følgende proces. Jeg har startet med at tegne et komplekst tal ind herop, der har værdien minus 2 minus i. Så det er det komplekse tal, vi skal prøve at se på. Så det første, man skal gøre, det er at skitsere punktet i et Argand-diagram, så man har en idé om, hvor ligger det sådan cirka henne. Derefter så skal jeg prøve at estimere, jamen, hvad bliver modulus, og hvad bliver argumentet af det her tal. Og ja,
Vi kan se, at R er i hvert fald 2, fordi vi går to skridt ud i en af akserne. Prøver vi at tegne en cirkel op her, så kan vi se, at den er lidt mere end det. Så 2 er mindre end R. Og hvis vi prøver at gøre det samme med en værdi på 3 herude, så vil man også kunne se, at 3 er i hvert fald større end R. Ved at bare se på plottet. Og jeg er ikke ude efter nogle ganske præcise værdier her. Det er bare sådan, man ved, er det 2 eller er det 200, der bliver længden på den her størrelse, der kommer ud. Så er jeg egentlig godt tilfreds med den her del, hvis man kan skelne mellem det. Så længe vi bare skal estimere værdierne. Så bagefter så skal vi også prøve at komme med et bud på, jamen, hvad bliver den her vinkel? Altså argumentet. Og hvis vi starter med at gå pi rundt, så er vi i den her retning. Altså vi har kørt 180 grader rundt, eller pi. Så det er ikke nok til at komme i den rigtige retning. Så vi skal lige tage pi. Det var her rundt til, og så skal vi tage lidt mere. Så måske pi plus pi fjerdedel, så ligger vi i hvert fald inden for det rigtige område, fordi pi fjerdedel, det er den her 45 graders vinkel, så vi ligger et eller andet sted inden for det her. Vi kan ikke sige det meget mere præcist end det, men det er en god start. Så nu har vi estimeret de her to værdier, vi har skitseret det, vi har estimeret det, og så skal vi bestemme de præcise værdier. Og de præcise værdier, det kan vi til dels finde ved at tage kvadratroden af a i anden plus b i anden. Det giver os et eller andet talværdi, og vi kan også sige invers tangens, arcus tangens til b delt med a. Og så får vi så argumentet ud her. Det var r, der skulle stå her. Så lad os prøve at se, hvor godt det passer. Det er bare mine estimater fra før, der er skrevet op her. Vi kan bruge Pythagoras til at sætte den reelle værdi og den imaginære værdi ind. Det giver kvadratroden af 5, eller 2,236. Og det passer rigtig fint med, at det ligger inden for det interval mellem 2 og 3. Så den værdi er vi tilfredse med, den godkender vi. Så vi så prøver vi så at se på, hvordan arcus tangens ligger. Eller hvad værdien arcus tangens er. Så har vi minus 1 delt med minus 2. Det giver 0,4. Og det ligger ikke inden for det rigtige interval. Så der er et eller andet problem her. Og hvis vi prøver at tegne vores koordinatsystem op med vores argendiagram op med reelt og imaginær værdi, så den vinkel vi får frem, den ligger ud i den her retning. Så det er en rigtig vinkel. Det giver mening, det vi tegner ind. Den siger bare punktet, vi lægger i den her retning. Men det punkt, vi havde tegnet ind, det ligger hernede. Så der er altså et eller andet galt. Det der er gået galt, det er, at vi mangler 180 grader, fordi arcus tangens kan ikke skelne mellem, om det er i den her retning, eller om det er drejet 180 grader den anden vej. Så hvis vi lægger pi til tallet, så får vi nu en ny vinkel, der hedder 3,6 grader, eller 3,6 radianer, ikke grader. Og den størrelse, den ligger fint inden for det her interval, vi vil forvente. Så nu har vi både argument eller modulus og argumentet til det komplekse tal. Så vi kan altså skrive, at minus 2 minus i, det er det samme som kvadratrod 5, gange med e opløftet i, og så har vi 3,605. Sådan der. Så på den måde har vi fået taget et komplekst tal på kartesisk form og skrevet det om til noget på polær form. Og det er også en klassisk ting, man skal være i stand til. Fordi nogle gange får man ting på den ene måde og skal arbejde med det på den anden måde.